tænker, vi tester hende lidt igen, og tilsætter vi et enkelt æg. Vi kan høre, at den begynder at arbejde for det. Når den så er ved at være samlet, så skal vi have det ude på bordet, og så ordner vi det sidste med hænderne. Kold, fordi jeg har brugt frossen mel. Godt. Vi skubber maskinen lidt væk. Så har vi lige lidt mel på bordet. Der skal man sådan set mest trykke det sammen, fordi det må ikke ældes for meget, så bliver det varmt, og så begynder det at klistre. Og hvis den skiller, så skal man bare, så ældrer man bare videre, fordi varmen gør, at den begynder at hænge mere sammen. Det gode ved at lave det på den måde her, det er, at når du bruger frostmel, så er det køligt fra starten af, og så kan du sådan set rulle det ud nu, i stedet for at du skal have det stående en time i køleskabet. Sådan.